Hej, jeg hedder Hanne Paludan, jeg er fotograf og jeg er blogger, men vigtigst af alt så er jeg et helt almindeligt menneske. Og her for 1,5 år siden, der tog jeg mig en tur ned i kulkælderen. Jeg var rigtig godt og grundigt nede og bide i græsset. Det var flere ting, der kulminerede på en gang. Jeg mistede mit ufødte barn, og 3 uger senere ville min kæreste at forlade mig. Det betyder også, at jeg mister mit hjem, og min forretning gik af helvede til. Så det var ligesom hele mit fundament, der skred på en gang. Desværre så er det her ikke første gang, at jeg har stået i en situation, hvor jeg sådan ligesom stod lidt på kanten af livet og ikke rigtig ønskede at være her mere. Jeg er rendt ind i de samme personlige kriser igen og igen med ødelagte parforhold, som har gjort, at jeg efterfølgende er gået i 1000 stykker. Og det samme galt min karriere, det var de samme udfordringer, jeg stødte på igen og igen med, at jeg ikke havde penge nok, og ikke tjente penge nok, og ikke havde kunder nok i butikken, og så videre, så videre. Og kender du det der med, at man får en masse værktøjer gennem livet, og en masse inspiration til, sådan og sådan kommer du ovenpå efter en krise, eller sådan og sådan vækster du din forretning, men der sker bare ikke en skid. Jeg havde stadigvæk de samme personlige kriser igen og igen, og det var stadigvæk de samme problemer, jeg stødte på i forbindelse med min karriere og så videre. Og det er altså fordi, at man ikke får implementeret de her værktøjer og al den her viden i sin hverdag. Måske har man sådan gejsten, hvis man har været til et godt foredrag, eller læst en inspirerende bog, eller gået til psykolog, eller hvad man nu gør. Men så går der lige præcis en uge, så er man tilbage i de samme gamle mønstre og de samme gamle vaner, og man gør det, man altid har gjort. Men man kan altså ikke skabe sig et nyt og bedre liv, eller et anderledes liv, eller skabe noget ny forretning, eller vækste sin forretning, eller få en større penge på, ved at gøre de samme ting, som man altid har gjort. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og de fleste af os ved jo godt, hvad det er, der skal til. Både for at få det bedre indeni, men også for at måske skabe en bedre og mere lukrativ forretning. Vi har hørt om det til hudløshed, og mange af os har læst utallige af sælgehjælpsbøger, eller bøger omkring, hvordan man tjener sin første million. Eller hvad det nu måtte være, men det sker bare ikke. De her værktøjer, vi har fået, og den her viden, vi går med, dem aner vi ikke, hvordan vi skal bruge. Vi får ikke implementeret det i vores hverdag. Og hvorfor? Det ved jeg. Og jeg ved også, hvordan man så gør. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig gerne dele med dig, sådan så du kan lære at anvende alle de her, al den her viden, som du rent faktisk går og har allerede. Det har jeg så lige krydret med 5 andre super fede og inspirerende speakere, som kan give dig de vildeste indsigter og åbenbaringer omkring både personlig og også professionel udvikling. Så du får altså 6 speakere og et gigantisk los i Mossi. Og det er den 27. oktober. Det er fra kl. 18 til kl. 22. Det er i København, og du kan finde billetterne på min blog. Det er www.hjerteunderombygning.dk. Der går du bare ind under foredrag og events. Altså hjerteunderombygning.dk. Ind under foredrag og events, og så bliver du guidet videre derfra. Jeg glæder mig til at se jer.